med den? Ja. Gør den! Nå, fuck det der. Ja! Og Kasper igen med en Le Parcours. Emilie, du skal udføre en Le Parcours. Hvad har du tænkt dig at gøre? Nu filmer du. Ja, og så går vi videre her. Det er Kasper Le Parcours. Og så har vi Patty og Nicolaj. Hej. Og Katty vil nu lave en Le Parcours. Hvad så? Nej, så er det lidt væk. Nej. Hej. Hej. Fred. Hej. Nej, hej mor. Hej mor. Hvordan går det? Hej mor. Hej Svend. Hej Arne. Hej Arne. Hej, Ina. Hvor er jeg kærende? Jeg faldt ned. Nå, lille ting der. Øj, shit, hun filmer og kaster ned i lille, mand. Jeg viser, hvad der er ting. Hey, mand, jeg må lige komme ned først. Hej. For helvede.